Jamen, godmorgen og velkommen. Så har vi sluppet Åbenrå, og vi er på vej over Vejle Fjordbro. Stille og roligt, følger trafikken. Den stod ved 100%, da vi kørte hjemmefra. Det gør den ikke mere, nu står den på 65%. Og 197 km tilbage i tanken. Så den stod faktisk på, jeg tror det var 348 km, hvor den var opladet til 100%. Så det har ikke helt passet, det den skrev. Den bruger også lidt mere det her dårlige vejr her, det gør den. Ej, det blæser faktisk ret. Ja, det blæser temmelig meget, ja. Og det er dårligt vejr, og det regner og sådan nogle ting, der sager og sådan noget, ikke? Sådan er det jo bare, jo. Og 3 grader. Ja, det er temmelig koldt. Men det er da heldigvis ikke frostgrader. Men stille og roligt, vi er på vej til Aarhus. Vi skal i den gamle by og se juleudstilling. Og det har vi jo glædet os til, jo. Ja, det er jo ikke så langt. Det er jo part 2, jo. Jamen det er det jo. Okay. Vi har jo havde lovet en ekstra omgang, ja. Ja. Af den gamle by. Nu er jeg jo nødt til at dele videoen op. Vi lavede det op i 2 dele, fordi ja. den er så blevet for lang og sådan noget. Ikke? Ja. Men som jeg sagde den første, eller anden video, den jeg tror, det var jo, at lad os da prøve at komme derop en gang til. Ja. Og så se lidt mere af det, ja. End det vi nåede at se. Når du bliver det juleudstillingen, det er vi ret spændende. Det glæder vi os til. Ja. Det har vi hørt meget fint om. Så der er vi på vej op nu, i elbilen. Og så skal vi have en lille frokost. Ja, vi skal have en lille frokost op. Ja. Det skal vi. Det er ikke så langt fra den gamle by. Nej. Det glæder vi os rigtig meget til. Så vi ses derop. Jamen, goddag mine damer og herrer, og velkommen til Aarhus. Velkommen til en meget regnfuld Aarhus. En meget våd dag. Det er det. En dag, hvor vi også har været i den gamle by. Sammen med Janne Tænder. Og det er sådan nogle todelte videoer her, vi kommer til at lave. Fordi at, vi skal også lige have lidt spisning her, det skal vi jo. Så vi skal ind og spise på den lille kro, som ligger herovre. Hvor de har god gammeldags dansk mad. Og det er en anbefaling fra Janne Tænde, som har sørget for at få bestemt bord heroppe. Så vi er jo allerede sat derind, fordi det pisser ned her, jo. Det gør det jo. Jeg personligt er jo sådan set ligeglad med det jo. Men det er damerne jo ikke, og jeg tror også, Jan er ligeglad med det. Men de sidder inde på den lille kro her ved nummer 55. Jeg vil ikke våge at påstå, at jeg ved, hvad vejen hedder, men det finder vi ud af. Men nu vil jeg gå indenfor og møde sammen med de andre, så vi kan få lidt god mad, lidt frokost. Jeg vil være sulten, for det er jo ikke nogen morgenmad i dag, når vi skulle her og spise god mad. Så lad os gå indenfor. Goddag og velkommen. I har fået jer et bord? Ja. Ja, jeg stod lige udenfor i regnen og skulle starte op her, jo. Ja, og du har ikke læst den besked, jeg har sendt til dig? Det har jeg ikke, nej. Hvad nu? Hvad har du sagt? Jeg har taget min jakke med. Nå. Kan se, hvad du sagde, Jan? Du fik ret. Ja, sådan er det jo. Det går lige forbi. Det går nok. Vi finder ud af det. Kan du finde ud af det? Nej. Skal jeg det? Den lille kro. Det lyder hyggeligt. Ja. Det gør det. Det lyder rigtig hyggeligt. Og i hyggeligt selskab igen. Det er dejligt, det er det altså. Vi nyder det. Ja, det er så skønt. Ja, vi skal finde ud af, hvad vi skal have at spise. Vi har fået bestilt. Det har vi. Det har vi da. Hvad skulle du have? Stikflæsk. Ja. Jeg skal også stikflæsk. Det skal jeg. Jeg kan ikke lade være, simpelthen. Og hvad siger I til det? Jeg skal have vin og snit. Ja. Og en bøf sandwich? Ja, en bøf sandwich er meget spændt på at se. Det er. Ja, og se det billede af den, den ser voldsom ud. Det gør den altså. Ja, klæbegaranti. Ja. Og så er der kommet lidt at drikke på bordet også. Det er der. Ja, jeg kører jo den sunde vej her jo. Det skal vi jo gøre en gang med. Jeg kunne også tage en Cola Light, ligesom dig. Det skal jeg køre. Ja. Og så er der Fanta. Du kører den hårde. Skal du ikke have en snaps også i dag til anledning? Man skal have snaps til stikflæsk. Det skal man. Helst rød Aalborg. Jamen, du tager bare en rød. Ingen snaps. Nej, jeg skal ikke have. Jeg kan godt køre hjem. Så bliver det pisse fuld. Du er ikke. Men har hyggeligt her på den lille kro. Ja, rigtig fint. Prøv at se en rosette, der er oppe i loftet. Ja, så flot. Ja, det er fint. Ja. Og en fin bar. Så kom der mad til folket. Det gjorde der. En bøf sandwich med sovs. Og en god vinersitchen til dig, Tanner. Ja. Og vi sidder og deler stikflæsk. Det gør vi. Så kan vi se, om du får spist mest kartofler, eller jeg får spist mest stikflæsk. Så plejer det at være. Ja, det plejer at være sådan, jo. Nej, det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Det gør det. Og så lige fad med lidt blandet ting og sager. Og jeg har fået sovsen herovre ved mig. Og jeg kan allerede mærke, at der er god vedhæftningsevne i den her sovs her. Jamen, og så forsvandt den. Lad os komme i gang med at smage på det.
Nu skal vi smage. Og det må man godt spise med fingrene. Så. Lad os prøve smage. Det smager fint. Jeg har også lige taget en bid. Er så godt? Ja. Sovsen er også god. God sovs, ja. Hold den. Det smager godt. Mm. Det er lige smagt i toppen. Ja, det er jo det. Ja. Og hvad siger du? Jamen, jeg synes faktisk. Er du happy? Mm. Det er fingermad. Mm. Ej, det ser fint ud, det gør det. Det smager ganske godt. Det er stikflæsk med persillesovs. Og hvad siger I derovre? Jamen, det ser godt ud. Vi har ikke rigtig smagt det endnu. Nej. Og smørsovs, det er også godt. Hvad med dig, Jan? Ja, lidt men godt. Lidt men godt, ja. Den er ikke så stor, som den er på billedet. Det er den, den var lidt større på billedet, det må jeg nok erkende. Det var den. End den er i real life. Hvordan er sovsen? Den er rigtig god. Ja, det er jo ret vigtigt jo, når man præsterer en bøf sandwich med sovs. Det vil jeg nok sige. Og så er der lige en wienersnitzel med anchoser til. Og der var jo lige en herre, der lige nævnte, at der var altså ikke anchoser til en wienersnitzel. Det var benfri selv. Og så var jeg jo inde og lige googlede den gang, for jeg blev lige pludselig i tvivl jo. Men der er altså anchoser til. Det er der. Så det er jo som det er jo. Der er anchoser til. De smager godt. De smager så godt. Ja, det er godt til en wienersnitzel. Det er det. Men den smager jo meget. Nå, det er fint. Det er det. Vi vil stille og roligt gå i gang med at nyde vores gode mad her. Så kommer vi tilbage. Så er vi midtvejs, det er vi. Den stegte flæsk og wienersnitzel og bøf sandwichen. Det var ikke en succes. Den måtte vi lade gå ud, bøf sandwichen, og Jan vil ikke have en ny. Ja, det er skidt. Den var kampstegt og slet ikke som den var på billedet. Det var ret øvrigt, det var det. Og det er faktisk på billederne, vi så herfra, så den er faktisk meget stor, meget stor. Men den var... Den var for lille, simpelthen. Plus, at den var alt for overtilberedt, det var den. Så vi skal ud og have nogle æbleskiver. Det skal vi. Men vores mad, det smager fint. Jeg smager ganske fint. Jeg synes, at sovsen over, den smager lidt syrligt. Gør den ikke? Ja. Og der er mange måder at lave persillesovs på. Tænker jeg lidt. Så med stegflæsk, det er ganske udmærket. Det er det. Så I er stadig bedre på Jacobsen i Vejle. Der er ikke noget, der har slået Jacobsen i Vejle endnu. Det er der ikke. Og vi har prøvet stegflæsk mange steder. Men ja, sådan er det jo. Der ryger lige et link ind til Jacobsen nede i Vejle. Så Jacobsen, hvis I kigger med, så må I gerne invitere en dag. Nu når vi har reklameret så meget for jeres butik. Men vineren er meget god derovre, ikke tænder? Ja, den er fin. Og du fik masser af ærter til. Masser af ærter. Ja, det er det godt. Og færre nok skal man sige, vi har fået at vide, at de har fået en ny kok op, jo. Så kokken skal åbenbart lige lære at lave mad. Ja, skal måske have en bedre kok. Sådan er det jo. Ja, vi fortsætter. Jamen, det var jo en tur på den lille kro heroppe i Aarhus. Det var jo sådan med lidt blandede følelser, desværre. Jans bøfsamling, den var jo den var ikke god. Det var langt under standarden. Og det kom de også undskyld for. De havde fået ny kok og din og datten. Og det er jo, hvad det er jo. Sådan er det jo. Måske skal man lige justere kokken, inden at man sender maden på bordet. Ja, men, eller lære kokken, hvordan det skal se ud, inden de sender ting ud. Ja, netop, ikke? Altså, der er en standard jo, ikke? Fordi vi har været inde og kigge på billederne og sådan nogle ting og sager på, hvordan maden ser ud. Det gør vi jo alle steder, vi tager hen, hvis det er muligt. Så ser vi, hvordan tingene ser ud. Men altså, ja, det er, hvad det er jo. Vi har ikke betalt for den. Og de beklager meget. Det er fair nok. Så ingen skade skik der. Jamen, vi skal også lige have lidt strøm på bilen, inden vi kan køre hjem herfra jo. Det er det. Sådan er det jo at køre elbil jo. Jeg havde håbet på, at den kunne køre herop på en fuld opladning og hjem igen. Men det er ikke tilfældet. Så hej med dig! Så vi skal lige have lidt strøm på den her hos Cleverladeren her. Og se en gang her, om man kan trykke på den der. Hvad dukker der så op og ting og sager her?
ladeeffekt. Den lader med 45,8 kW. Så det er bare et sted, der vi skal lige have lidt ekstra på, for at kunne komme hjem. Og sådan er det jo bare jo. Så nu vil jeg sætte mig ind til Serena, og så kan vi sidde og snakke lidt og sådan noget. Det har været en dejlig dag, det har det. Det var en rigtig hyggelig dag, oppe i den gamle by og ude at spise sådan noget sammen med Jan og Tina. Så det er rigtig fint. Det er rart at lære søde mennesker at kende. Nu skal vi ind og sidde. Jamen så kom vi hjem, endelig langt om længe. Det gjorde vi. Det var jo en god tur til Aarhus og tilbage igen. Vi har oplevet lidt, vi har været i den gamle by. Det blev en separat video. Og så en tur ude at spise sammen med Jan og Tina på den lille krog. Og det var jo med mindre succes, det må man nok erkende jo. Men det kan I jo se i videoen jo. Men sådan er det jo, sådan kan det jo gå jo. Så nu er vi herinde i kommandocentralen, kom hjem. Så nu skal Skodaen have noget strøm. Vi fik jo lavet Skodaen op i Aarhus til 80%. Og den fik jo næsten det hele hjemme. Der var 14% tilbage, da vi kom tilbage. Så sådan er det jo. Det er jo vilkårene ved at have elbil jo, det ved vi jo. Der er ikke så meget at gøre. Det er der ikke. Den skal bare lades op til i morgen. Og det klarer tanken over i garagen. Så sådan er det jo. Det var jo lige en video for os her. Lidt forskellige ting og sager. Så jeg håber, I synes, det var sjovt at kigge med. Og, sådan noget. Og så husk at kigge med i den næste video. Og tryk på like-knappen, sub-knappen og alle de andre knapper, man kan trykke på. Så pas rigtig godt på jer selv. Og så ses vi bare på et andet tidspunkt. Der kommer flere videoer. Bare kig med. Hej så længe.